Så lægger du bare 2 bag. Hvad så hvis nu vi siger, at jeg går ind? Nej, så låser du. Låser den vej der. Nå, okay. Den går over, og så spiller han helt deroppe. Så falder du ingen steder. Nu skal du tage en helt op. Nej, du skal ikke prøve hende. Så det der, det skal testes. Det er bare lidt. Det ser han jo ikke noget på. Så helt så. Og så den der nede bag. Så du ikke skal stå fedt med væggen. Pas på flaskerne ned. Men jeg kan bare... Griber du? Ja. Just det. Jeg kan bare hive den ud. Sådan der, ikke? Nu har jeg en krog i, der går på loft. Hvis vi får mærketøj, så må vi. Nå, men det skal jo være lige. Det kan ikke være den her. Skal jeg også prøve sin øjne i? Det er nok ikke, hvad jeg rammer. Det er lige mig. Jeg er så gammel. Og du er klar der? Jeg er fuldstændig klar. Jeg tror, at Så han har bevæget. styre. Det kan være, at vi kan gøre sådan lidt her. Ja, det kan nu godt være, at vi skal, fordi vi skal jo forbi det, ja. Skal jeg sætte den her også? Det er bare det, det giver os jo noget. Ja, så er der balance. Men vi har så kun en hånd at løfte med. Men vi kan så gøre sådan her, og så holde modhold med. Kan du også gøre det? Sådan her. Skal vi prøve det? Jeg ved ikke, om vi kan styre. Jeg bare skal tage det. Det er bare, det reducerer vægten helt vildt. Hey, det. Er du klar? Du står ikke, I står ikke på pæder, der ikke? Nej, men jeg kan ikke komme derud. Nå, er det så nu? 1, 2, og 3. Prøv at se, det er bare den der. Vi er omkring. Den er god. Er det okay? Ja. Men jeg kan ikke røre ved skulderen. Er det gået for stærkt? Gavebåndet virker i hvert fald. Ja. I skal passe på den jernplade der. Du siger noget, vi løfter. Ja. Der har vi. Nu er jeg min scene. Men nu tror jeg, vi skal tage den her. Sådan her. Du gør sådan her. Den her. Og det er godt, fordi vi siger, at Jeg du tager har lige meget lidt fart. højere. Jeg er ikke tøjt op. Når I har så meget fart på, så er den ikke så lige. Nu er du højere op, end det stopper for. Ja. Det er bare stille og roligt, så. Nu har vi lige skal passe på, at det ikke vækker af. Ja, du skal holde modhold der. Ja. Rolig, prøv lige stille der. Så vi ikke lige får en skræmme. Man skal lidt tilbage mod far, for at støttefladen rammer. Jeg kan ikke komme til at flytte min hånd. Eller fod. Far. Jeg vil gerne, nej, det er ikke noget med foden. Altså, det er helt Jeg vil bare gerne have haft, ja, vi er helt roligt. Ja. Vi vil gerne have haft, det er det der med at løfte så højt op, og jeg vil gerne have flyttet den her højere. Og det kan jeg sgu gøre sådan her for helvede. Sådan der. Er det fanget? Ja. Det er noget. Den skal lidt over mod dig, far. Den svinger bare. Vi skal have den ind af. På en eller anden måde. Men skal jeg give den noget snor så? Ja, du må ikke holde alt for stramt lige nu. Okay. Jeg kan ikke se... Du er nødt til at gå lidt bagud med den. Sådan, og så skal du... Ja, der Ja, rammer højt den. nok over. Ja. Okay, for sat. Den er Tilbage rigtig med højt dig. op. Tilbage med dig. Ja, og så ind til siden nu. Står den ikke nu? Det var på den ene. Men det står kun på den ene side. På den ene kun. Der er den på begge to. Den står på begge. Jeg kan ikke se en ski. Men Den står på begge, men den står på bagerste pladen mod far, så den kan godt ryge længere frem med dig, Kristoffer. Vi skal løfte den, fordi så løber Kan du få hjulet til at ramme dig, Kristoffer? Det skal du også til at se. er det træls? Nej, prøv lige. Hvis vi tager helt roligt, så skal jeg bare lige se. Nu vil jeg også godt lige, vi gør et eller andet. Okay. Jeg står med dum vægt her. Der er den. Perfekt. Så skal du sigte efter hjulet, Kristoffer. Så skal du ned. Du bare sætte den ned nu. Men dit hjul rammer ikke. Nej, men det kan vi jo ikke, når den står spændt op. Jo. Nej, men mit det rammer jeg, hvad? Ja, sit står der. Ja, vi skal så nok lige have en anelse længere ind af.
Ja, der. Ja. Ja, ind på stolpen. Men lad os nu lige prøve. Det behøver vi ikke gøre sådan. Okay. Ja. Det står rimelig dumt. Så. Jeg vil bare løfte til mit bare løfte. Og så en lille smule tilbage ned til mig. Ja, det er perfekt, det der. Ej, nu er den for langt over. Sådan der. Sådan der. Ja. Sådan der, ikke? Jo. Så står den på midten af jernfladen, og den står på midten af stolpen lige med det. Ja. Og jeg har den stadigvæk. Det der, det var godt. Det sidste. Ja. Det gjorde bare lige en figur på. Fordi da jeg hiver her, så strammer jeg af sådan her. Ja, Ja. det er med det. Så Og får så du jeg det kan hele sagtens, væk. jeg kan holde den sådan her. Og så bare hold. Ja, men det er også fordi, du bruger stolpen jo til at have væk. Du får så meget hjælp. Ja, jeg kan ikke sige noget. Du behøver ikke at holde mere. Okay. Er vi enige om, at det er der? Ja. Prøv at holde over på himsen og kigge her. Jeg synes, Jeg er ikke lige så glad for at forlade den. jeg står også sådan lige, så holder du lige vind. Jeg har den. Ikke Nej, jeg hiver ikke. Men prøv lige at vente. Var det ikke nemmest? Hvor er de der metalnogen, du tog? De er her. I båndene. Ja. Nå, dem sætter vi først inden vi tager. Tager det Så snor er den med. her. Jeg tænkte, var det? Jeg tænkte på, at jeg så bestod, og så gik du ned og hente. Ja. Så bestod, så Nu kommer jeg ud med min fine side. Der var ingenting med. Var den ikke? Ej, den står perfekt. Den står, det ser ud som om, den står en lille smule skævt i forhold til forhjulet, det kommer ud over. Ja. Men det kan Men du vi kan ikke ikke rettet måske. jeg tror, det er snoren her. Vi kan ikke give en Den ret er meget, spændt lidt i. mere ind. Og styret fra, hvis det bare... Det skal vi den til den ene eller den anden side. Ja. Ja, det er jo så er der lige meget. Det var ikke. Var det slemt? Nej. Overhovedet ikke. Så kan vi stikke nogle stærke med. Det Jeg er kan ikke flere.